I forbindelse med budgetbehandlingen, så har Socialdemokratiet lagt meget vægt på, at vi i forhold til de tilbud, vi har omkring daginstitution og vuggestue, at der skal være et frit valg mulighed, sådan så at man kan få passet sit barn i en dagpleje, hvis det er det, man ønsker, og en vuggestue, hvis det er det, man ønsker. Vores oplevelse er også, at der er en stigende efterspørgsel fra vores forældre om, at de ønsker vuggestuer, så derfor har vi også i vores plan for de kommende år lagt ind, at vi skal have udvidet med vuggestuepladser, også i de områder i dag, hvor vi kan se, at vi ikke kan imødekomme behovene.